Birgit, hvorfor skal du ned og se dronningen i dag? Det skal jeg, fordi jeg har aldrig set dronningen live, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Jeg er jo efterhånden blevet en lidt ældre dame, og så må det være på tide, at jeg ser hende i original udgave. Hun er en absolut en værdig repræsentant for Danmark. Hun har både vid og forstand, og er en meget flot dame. Og jeg vil absolut ikke bytte hende for en præsident.